Det blev ikke til point i går, men hvilken følelse står du med her dagen derpå? Jo, men jeg synes egentlig, jeg står med en okay følelse. Vi gør de ting, vi aftaler, står godt i vores kæder, lægger pres på boldholderen, så FCK ikke får de indlæg, som de er stærke til. Og vi kan selvfølgelig ikke undgå, at FCK kommer til chancer over i parken, men vi kan holde dem på så få som muligt, og det synes jeg, vi gør okay langt hen ad vejen. Målet, der blev scoret i går, det er jo blevet heftigt debatteret, må man sige. Hvordan ser du målet ned fra din position af? Jo, men jeg er selvfølgelig rimelig frustreret, fordi jeg ser situationen, hvad der sker, at Delaney modtager bolden, tæmmer den, hvor den hopper, og så sætter den i gang. Så jeg er selvfølgelig rimelig frustreret over, at det kan lade sig gøre, når dommeren står og kigger på det. Når det så er sagt, så er vi selv alt for langsomt til at reagere. Vi vender ryggen til og kommer igen og stiller os foran bolden. Så vi kan ikke påvirke dommeren det hele. Vi må også kigge på os selv. Din præstation er også blevet debatteret. Du har fået rigtig mange roser. Var det en top 3 Peter Friis aktion, vi så i går? Jo, men det der, jeg gerne vil hen, det der, jeg arbejder på sidste stykke tid, at få de ekstra redninger på i mit spil. Der kan være med til at give hold point, og i går var det rigtig godt. Og det er også det, der skal til, for at vi skal hente point i parken. Det var tæt på i går, men håbentlig kommer der flere redninger for mig.